Se, i dag vil jeg gerne prøve at brodere på sådan en lille striktrøje. Det her er sådan en lille håndstrikket trøje, som jeg gerne vil have broderi herom på ryggen. Og jeg vil bruge vores metalramme, og så skal jeg bruge de her nye Metal Hoop Fabric Guide Set. Og det er simpelthen nogle styr, der kan hjælpe med, at vi ikke får broderet ind over ærmerne. Altså når man har et stort ting spændt op på en ramme, så holder den tingene væk fra det område, hvor der skal broderes. Fordi det er sådan noget strik, så vil jeg bruge Aquamagic Plus, som er det her selvklæbende, vandopløselige materiale. Og det skal jeg have spændt på bagsiden af min ramme. Jeg tager lige magneterne af metalrammen. Og så er det jo, at det er selvklæbende. Sådan her trækker jeg det af. Beskyttelsespapiret, det skal væk, det skal vi ikke bruge. Og jeg sætter den lige fast på bordkanten her, så jeg kan styre den. Måske. Sådan her. Og så skal vi have trykket den på bagsiden af rammen her, så det sidder glat. Så i og med, at det ligesom bliver holdt stramt heroppe, så trækker jeg det ned mod mig selv. Og så kommer det til at sidde helt glat her på bagsiden af rammen. Man kan sådan lige med fingrene stryge ekstra godt efter her. Så nu har vi en klæbende bund herinde i vores broderiramme. Så skal jeg have placeret min lille trøje. Jeg måler lige op med min midt bag, den har jeg her. Så den ligger jeg ned og flugter med min midterposition her i rammen. Sådan her. Og så med let hånd, så trykker jeg så strikken fast ned på Aquamagic Plus. Sådan her. Og der er det netop, de her kan blive nogle banditter, der kan komme ind og blande sig i broderiet. Så det er vigtigt, at vi får holdt dem væk. Fordi det er strik, jeg skal brodere på, så vil jeg undgå, at mine sting de falder ned i maskerne. Så bruger jeg lige den tynde Solvi her. Også et tyndt vandopløseligt materiale. Det er det, der ligner Vitabrap. Men også vandopløselig. Det lægger jeg lige ind over. Det gør, at stingene kommer til at ligge flot oven på det her plastik. Og når det så bliver vasket væk, jamen så er det hele forsvundet, og så har vi et fint broderi ned i de strikkede masker. Så skal vi montere de her, så de holder ærmerne væk og resten af trøjen væk fra at komme ind i broderifeltet. Så jeg placerer de her holdere oven på metalkanten. Og så sætter vi magneterne på. Sådan her. Det er jo nogle kraftige magneter, der har rigtig godt fat. Og den samme her i den modsatte side. Sådan her. Så. Så har vi altså nu styr på vores opspænding. Så vi har Aquamagic Plus på bagsiden, og vi har strikken lagt op, og vi har den tynde solvi ovenpå, og så med de her Metal Hoop Fabric Guide Set her, hjælper det til, at tingene de kan komme ind over, når vi nu skal til at brodere. Så nu er vi klar til at sætte det i maskinen. Og vi har valgt, at der bare skal være et lille navn, der skal simpelthen bare stå baby. Men for lige at lave lidt sjov, har vi sat en tvillingenål i, så bogstaverne bliver broderet med tvillingenål. Og det betyder også, at vi har sat to forskellige farver tråd i, så det bliver sådan lidt tone i tone. Så hvis du har en, for eksempel en Icon eller en Epic, så fortæller man maskinen, at man har indsat en dobbeltnål, og man har stingpladen på med zigzag bredde, det er vigtigt. Man skal ikke have lige søm stingpladen på. Det går ikke sammen med dobbeltnål. Og så er vi klar til at sy broderiet. Og jeg monterer rammen. Klik. Sådan her. Og nu har jeg altså denne her væg, der holder ærmerne væk fra at komme ind og blive broderet i.
Og vi vil gerne lige have broderiet op og være heroppe i midten. Så jeg rykker lige broderiet op. Sådan her. Så har vi altså midten af broderiet, det bliver her. Og vi kan lige tjekke, hvor vores yderpunkter de bliver. Sådan, det ligger rigtig fint. Vi siger OK til placeringen. I sådan et tilfælde vil jeg sætte hastigheden ned på maskinen, fordi vi er ude i, at nogle ting ligger løst oven på rammerne. Så jeg har ikke brug for, at den futter afsted her med fuld hastighed. Så jeg sætter lige hastigheden ned på maskinen. Og så er vi klar til at starte broderiet. Så kører vi. Så fik vi broderet her på ryggen af vores striktøj, og vi havde stor glæde af, at vores Metal Hoop Fabric Guide Set her holdt resten af striktøjet med, så ikke noget med, at vi kom ind og fik broderet hen over ærmerne eller noget. De holder simpelthen tingene adskilt. Så nu er det bare at afmontere her med vores magneter. Bum. Sådan der. Og så har vi og kan trække vores strik lige så let af vores Aqua Magic Plus. Det her kan trækkes let af, og resten forsvinder i vask. Det her klipper jeg lige let til hele vejen rundt, og så forsvinder resten i vask. Og så har vi altså et perfekt broderi her på strik, uden at vi har kommet til at fange noget, der ikke skulle broderes på. Så de her Metal Hoop Fabric Guide Set, det passer altså til alle de forskellige metalrammer i forskellige størrelser til Faf og Husqvarna. Så rigtig god fornøjelse med at få broderi på dit færdige tøj. Det kunne jo være cowboyjakken, det kunne være baby body stocking. Så følg med på Stof & Sys YouTube-kanal. Det er der, alle fifene ligger.